sammen med mine kammerater. Trængte ind i cellen først, og så var jeg mig. Første måltid var i uterus, hvor jeg var spøgt. Så placenta og det fatale kredsløb. Her er mørkt, varmt og fugtigt. Kun på grund af mor kan jeg hive luft igennem hendes lunger. Og jeg hunger for at se lys, liv, ulvens sympati. Flokdyr skabt til samarbejde, så jeg forbereder mig on the inside. Gør hvad jeg kan, jeg vokser og gror. Ernærer den næring, forsyner min mor. Og jeg tror på verden, det er smuk. Dørene åbne, så vil ikke lukke. Med et forbindende gib, står et så modigt suk. At det forfælder goddag til en ny buk. Jeg bukker og nejer mor, vi ned og skræk. Hvor hun var i smerte, men helt fantastisk. Jeg lærte, hvordan hun så ud. Om hun ville tage mig ind, vil hun stoppe med at tude. Vil lyse gøre mig blind. Og i syv sind kan intet beskrive. Første gang man ser sin skaber i live. Men mor fik en fødselsdepression. Og så er det slut med at give. Du kan ikke engang sidde. Du kan dvæle, du kan vræle i dit smertehelvede. Er du blevet tappet for halvdelen af dit blod? Er du kun en skygge af det menneske, der stod? Så rent smuk, ikke sart, så pang, så parat. På vej væk fra manden, som mor i en fart. Livet det leves i pissehøj fart. Men der kommer en stopklods ved barnet. Det er klart, der kommer. Ja. Æbel er lige første kryb ved første seng. Jeg husker det ikke, men det var et smukt hjem. Til mor ikke kunne fare mere, tog os i bagagen. Flyttede fra mandstue over etagen. Manesien var sat. Mor fandt en ny, så vi rykkede ly. For regn og sky, vi blev deleunge. Men vi kunne ikke dele, for far havde intet, og mor havde det hele. Han fandt sig en ny kvinde, livsnyder på tinden. Men for inden mistede hun, og det hjælper ikke lige frem på vinden. Det gør alkohol midlertid. Og et klap på kinden, og vi kunne forstå med blot troede, at hun var fjenden. Hun vil os det bedst, men det er svært at erkende. Når man frygter sig i søvn og bare gerne vil hjem. Jeg vil ønske, jeg kunne tilgive hende for tiderne der. Men jeg tager det til graven, for hun er her ikke mere. Forud var mobning. Fra dag 1 til dag 7, der tænkte jeg så tit på ulvens apati. For jeg er flok, men orker ikke at se de svins ansigter. Dag ud og dag ind, jeg havde en ven. Ofte sad vi derhjemme og ævlede om, hvorfor løsende det ville være at give dem last og en rodbrud på deres grimme sind og vaske tavlen ren i deres blod. Mor forstod og holdt mig ud og holdt mig medio normal. Men som dagen er skred frem, var det det, der gjorde mig gal. Jeg fandt mig et røvhul, der dealede the dope. Ditchede skolen både for speed og for coke. For weed og for sprit. Livsaspiranter, der når vi var broke. Suge deodoranter. Ulvens apati kommer, når jeg har glemt den. Den gav mig mod på at tage billetten, da jeg var fedt. For hvad skal man bruge sin tilværelse til, når den blot er substanser, forrødelser og krig? Den dag jeg skulle dø, så jeg ulvens empati. For flok gik til leder og fortalte ham om det. Jeg har psykotiske træk, så jeg løg mig fra det. Jeg røg mig fra det, tøjet stank mig fra det. Men det gav mig et præg, så jeg skiftede vej. Genvendt til livet, så jeg troede jeg var sej. Mens min partner en crime blot hadede mig. Hun ville være fri for at bane min vej. Hun flyttede væk, det var det rigtige hun gjorde. I dag er hun en smuk ung og succesfuld mor. Jeg brugte tid på mit film og musik. Akkompagneret af min kammerat til jeg fik beskeden, han var færdig med mig. Og punk shit, han ville slikke lære røv og ace sit gennemsnit. Min første kæreste gav mig et frisk syn på forhold, da jeg opdagede, hun knippede hele byen. Jeg fik en ny ven, og jeg takker som fan. Hun er den eneste fra tiden, jeg ser den dag i dag.
udover det, så var det 2006. Sidste chance for at smadre rutter hende sex. Så jeg var i København 24-7 med to gode venner, til den ene begyndte at lyve. Nu var han også træt af mig, og han fik en ny dame. Så jeg sagde farvel og brugte min tid med den anden. Vi bollede tit, men kærester var vi ikke. Hun løg sig for de følelser, hun i virkeligheden gik og fik. Da jeg var 17, klar selv at betale. Ingen spyttede i bøssen, Nørrebro. Mit nye liv var parat. Job og falske venner, ja de var der i en fart. På gaden til daglig for Greenpeace, Amnesty, UNICEF. Mindede folk i samvirk med sygechef. Jeg boede alene, men veninden hun kom til hun fik sig hostlet sig ind i min lejlighed. Udlejer stink, narkoman, men han var sgu sød. Så ham som den sidste dagen efter var han død. Jeg troede at vi ude ved unge løftet i flok, men ingen løftede med ham. Så en dag fik han nok, jeg røg ud. Hans købte en lejlighed til søster, der bryster sig af sin tillid. Men på kort tid, der fik hun nok. Jeg ryddede ikke op, ja i hendes hoved troede hun skulle nok. Det var sådan, nu skulle jeg ud på ikke legitim sigtelse. Min egen far skrev under på min opsigelse. Jeg så ham i øjnene, da han spurgte hvor jeg tog hen. Da jeg sagde, jeg ikke havde andet valg end gav den. Han sagde, jeg skulle sige til, hvis jeg kunne bruge ham. Jeg sagde, han skulle skrive det, rykke mod muren. 4 uger plus, før jeg fik et nyt hjem, hvor naboen fangede og tabede veninden. Flyttede ud, hun blev langsomt ustabil. Jeg skaffede hende job, hun holdt sig væk og drak sig stiv. Og så pludselig var min gamle homie i mit liv, der ellers var skrevet, da vi var teenager stiv. Han havde problemer, så jeg gav ham en hånd. Jeg gav ham et job, og jeg lagde ham på bånd. Gav ham min sofa gratis i min 1B'er. Betalte hans mad, sprudt smøger og lidt mere. Arbejdede døgndrift for at fodre træ. 24-7 alle ugen 7 dage. For blot at finde dem, ligger snage i hinandens kønsorganer. Så mig aldrig tilbage på gaden igen. Mine bedste venner væk, for de knipper bag min ryg. Fucking nar, fucking sick. Jeg klarer mig på sofaen, jeg klarer den sgu. Klarer mig på en sten, for jeg fucking vant til det nu. Fantastisk, uddommelig smuk, helt uden at være plastisk. Vi var begge hjemløse, så jeg skaffede os et hjem. Det skulle være mig og hende, og hun ville det. Jeg fandt min vej, grafisk design. Godt job i branchen, hun æsede design. Alle karakterer, jeg ville have mere elsket end så højt. Det nok var det, der destruerede alt det love, som vi sammen havde lagt. For 2 år senere var det farvel og tak. Ingen årsag, ingen signaler. Kun jeg, det kvaler og dårlige vaner. Hun endte med at hænge sig uden at bekende sig til flokken, for inden hun ville forsvinde. Og jeg ved præcis, hvem der var skyld i det. Fordi et smuk sim, der kunne korrupte. Ulven Sabatini! Kunne ikke holde til det. Jeg måtte væk, pakke mit shit i en billig rygsæk. Billet til Berlin, men destinationen var stadig ukendt for mig og mit hoved. Dannede band, fik en lejlighed. 2 dage senere, der flyttede de ind. Jeg svømmede shit, damer og sprit mod tæren. Ved hvem undskyldning går til. Bare jeg havde mødt dig på et andet tidspunkt. Havde virkeligheden ikke skulle være så ond. Mit hoved var tungt, hjertet i helvede. Men dit hjerte fortjente at ligge et andet sted. Så tog du afsted, karma fik mig. På vej hjem fra bar, rullede de mig 45 kaliber. Endnu en gang tog ulvens apati. Nej!